en vis opbakning til at smide kriminelle immigranter ud. Det er en diskussion, vi har set i mange vestlige demokratier. Men hvor filmen knækker, kan man sige, for Trumps politik, det er den måde, den her politimyndighed, som skal fiske immigranter ud, den måde, de opfører sig på, som kvinden her i klippet også sagde. Så det, der er problemet, det er, at amerikanernes, de føler, at han er gået for vidt, og at almindelige menneskers rettigheder bliver trådt under fode. Og det, at man kan blive skudt, efter man har afleveret sit barn i børnehave en tilfældig hverdagsmorgen, også selvom man er uenig med Trump, og også selvom man deltager i demonstrationer, det tror jeg kan være med til at skubbe den her diskussion yderligere, således at Trump i hvert fald ikke får mere opbakning til den måde, de gør det på her. Det her handler om meget mere end immigrationspolitik. Det handler om, hvordan myndighederne agerer over for borgerne i et retssamfund, og hvorvidt man kan føle sig sikker på, at man har en eller anden form for rettighed. Men kan Trump pakke lidt væk de her protester og sige, om det er ikke mine vælgere, der går imod mig her, eller er han nødt til at se på det midtvejsvalg, altså hvor rigtig mange af hans partifæller er på valg her i efteråret? Altså indledningsvis, holder for det onde og gør det gode, så bliver du altid boende. For Herren elsker ret, og han svigter ikke sine trofaste. Aktivist, og det er givet den melding, der går ud i hans mediekanaler til hans base. Men det er altså ikke nok til, at de holder et flertal i huset eller på regeringsniveau, fordi så mange MAGA-folk er der trods alt ikke. Trump har brug for, at der også er mere moderate republikanere, som stemmer på ham og som kan se fornuften i det, han gør.